Hej alle sammen. Så er det tid til Puk Maxi, skråstrej dameknallert. Jeg har lige fået sådan en fin maxi heroppe, hvor der er en, der har fået sat et alt for bredt styr på, og der er en karburator, der har kastet op ud af siden på den. Og der er i hvert fald ikke ret meget dameknallert med i den her, men den skal vi selvfølgelig lige se, hvad vi kan få den til at lave, og så skal vi lave nogle test, han er P8. P8, PSR Racing udstødning, og så Simonini udstødning. Og så skal vi se, hvad den kan levere, den cylinder der. Lidt om opsættet og alt det der, det skriver jeg ned i kommentarfeltet, fordi allerede nu så har jeg faktisk glemt det, så jeg er ikke så skarp på de der opsætninger altid. Der er sådan rimelig mange, der skriver og ringer og spørger og alt muligt, så jeg får at vide, du ved, 1000 opskrifter på opsætninger lige om dagen. Så det er lidt svært for mig, så jeg skriver det bare ned i kommentaren. Så. Men ellers så tror jeg bare, vi skal hoppe i gang. Vi skal se, hvordan den her den kommer til at kunne lave, og hvordan den kører lige pt. Og så i øvrigt derude, del videoen og alt det der på de der pukformer. Det stikker jo helt af med de her gamle dameknaller. Det er i hvert fald blevet meget, meget populært. Og thumbs up til den her. Den er fandme i orden. Fed farve kombi. Rigtig fed farve på hjulene. Den ser sagt for godt ud. Og smid lige en kommentar, om du synes, det ser helt helvede til hjulet. Det ser godt ud. Jeg ved ham, der har bygget den. Han hedder også Daniel. Hvilket er i øvrigt er et super kongenavn. Så jeg tror, at han bliver glad, hvis han lige får et godt, hvad skal man sige, skulderklap på vejen der. Så, men ellers skal vi ikke bare komme i gang. Jeg fryser i hvert fald allerede, og jeg tror, jeg bliver ved med at gøre det. Der er pænt koldt på den her tid over, så men vi skal videre. Så har vi lige kørt en lille bitte smule, og jeg håber lidt, I kan høre det. Den fløjter lidt fra toppen af, så vi skal lige have efterspændt toppen. Jeg tror, det er ret nysamlet det her. Det er minimalt, hvad det har kørt, og så ser det ud, som om den overhovedet ikke ventil på. Min største bekymring er faktisk lidt den der stus, den står satanemme højt. Så tanken den skal altså være godt fyldt, før den får noget benzin. Så vi tjekker lige, om den flår rigtigt, og hvordan opledes med benzin, inden vi fyrer igen. Så prøver vi igen. Den kører lige, og fik selvfølgelig spildt en masse benzin. Jeg har lige hældt 2,5 liter benzin på den, så vi prøver lige igen.
Nå, det er nok lidt svært lige at se. Nu prøver vi at gøre sådan her. Den gule her, det er med en, hvad skal man sige, en tredjedel gas på karburatoren. Der er blandingen egentlig okay. Den anden, det er ligesom på vej op på effekttoppen. Der er det med fuld gas, og der stikker den helt af i blanding, så den skal i hvert fald have en større hovedlys. Så det starter vi lige med at gøre, inden vi bryder den alt for meget. Ellers så tror jeg sgu, der er noget, der går i stykker her. Så, vi skulle lige i hovedlysen. Så kan jeg lige se den her stus ordentligt. Det er ordentligt svin af et karburatoropsæt, der er blevet knaldet på den her. Det er dejligt nemt at komme til, kan man sige, at skrue i. Det er måske ikke lige det der kæmpe store luftfilter, jeg har sat på. Men hvis det er det, man er til, så er det sådan, det er jo. Ellers så al respekt. Det er en flot maskine. Den fløjter stadig lidt. Toppakningen er tæt, kan jeg se. Den sviner ikke ud til siderne. Jeg vidste ikke, hvad fanden det er, vi kan høre, der siger sådan der. Men det er nok bare sådan der. Der sidder en 105 hovedlys i. Jeg tror i hvert fald, vi skal over 110. Fordi vi var noget sultet. Bum, bum. Jeg tror, vi går 112. Og så prøver vi lige igen. Kom, vi se.
så fik vi da lige kørt lidt runs på den, og den kobling der, den er der bare i indgreb. Konstance. Der skal man nok lige overveje at få den strammet en kinde op og det. Da vi lige lavede en test sådan, uden at den kom helt ned, og den havde noget varme i udstødning, så lavede den lige 9,72, hvilket er rigtig, rigtig fint. Så, og blandingen ser ud til at ligge lige i røven. Så nu trækker jeg lige tændrøret ud, og så ser vi lige. Og så, så tror jeg faktisk ikke, der er meget mere at komme efter det her. Det der åndssvage luftfilter, det tror jeg altså lige at tage af, og så prøver vi lige at køre en test mere. Men nu kigger jeg i tændrøret, og så må vi se. Prøver vi lige her, se om vi kan få noget fokus. Vent lidt. Vi tænder sgu lige noget mere lys. Så for helvede. Bum. Som sagt, den er ramt lige i røven. Og det er den også. Og jeg vil sige, den er sgu nok lidt for lys til, at jeg lige vil sende den ud herfra. Fordi det der med at ligge på grænsen hele tiden, det dur ikke. Det dur mine kunder heller ikke til. Så bliver de stive en eller anden aften, så får de lige startet op, hvor der er lidt tåget og lidt overskyet, og så får den for lidt benzin, og så sætter den sig. Så vi kører altid lige på den safe side her. Så har lige sat en 115 HD-lys i stedet for 112, og så prøver vi sgu lige, at slukke det her. Jeg tror, det hjælper lidt på det hele. Det der, det skal selvfølgelig være til. Og så prøver vi lige at køre nogle test på den, og så skal vi lege med noget udstyr. Så er nålen lige kørt helt ned, så har jeg lige taget den her PIK af. Det, altså, det ser forfærdeligt ud til nogle flotte maskiner. Når karburatoren sidder så højt, helt seriøst. Tag den som rocker, kør den uden det fucking filter, men det ligner pis alligevel. Og så tror jeg jo, at det giver lidt power uden. Så nu får vi lige den her til at køre helt perfekt, inden vi sætter den anden udstyr på. Thank you.
Nå, så har vi lige kørt tre test, og sådan lige når den er, hvad skal man sige, mellemvarm, så laver den masser af effekt, og når den bliver varm, så daler den ret meget i effekt. Og den der kobling, det er bare sådan, altså enten så er den bare i fuld indgreb, fuld indgreb, og ellers så er det bare så fint, at det, den skal altså justeres, den der. Jeg ved ikke, hvad olie der er på. Men sådan er det. Men det er 9.45 har vi lavet max, og det vil sige, at det har vi kun gjort én gang. Nu prøver vi lige at tage sugerøret ud af udstødningen, og så lige køre et par test på den, hvor den sådan er godt driftvarm. Og så lige se, hvad den siger der. Og så laver vi noget A- og B-test på de der udstødninger, så tror jeg, det er det. Det der luftfilter, det gav i hvert fald helt sikkert lidt på den, og nålen den. Den kører 20 gange bedre med en tredjedel gas nu. Og især efter den der kobling, den bare indgreb hele tiden. Så. Og så det der fløjten fra motoren, det synes jeg bare, det lyder virkelig underligt. Men det er heldigvis ikke meget, at have lavet motoren, så jeg ved det ikke. Prøver at sætte Simonini udstødning på, og så se, hvad fanden der er forskel på den. Jeg tror helt sikkert, den er træls på den her, fordi ja, okay, vi har max effekt ved lige godt 10.5, og der har vi målt lige 10.18 på hjul. Sådan lige, hvor den er lidt kølig, og underligt nok, så falder den ret meget i effekt, og der er altså masser af køling på. Der er lige pt. Der er 6,5 grader hernede under nede ved værstationen, og luften står stille herinde, og det er pissekoldt. Så. Men jeg sætter den på, og så prøver vi at lave nogle tester, så må vi lige se, og så tror jeg sgu det bliver det. Men så er det umiddelbart, så har, hvis det har været min, så tror jeg måske, at jeg har rykket den fra hinanden. Ej, et eller andet termisk i den, om det er et stempel, tolerance eller et eller andet, der er ikke helt rigtigt, det ved jeg ikke. Og så er den fløjte lyd der, det er bare ikke rigtigt. Nå, nok om det, vi skal videre. Så kom P8'er, Homet udstødning, PSR Racing, eller hvad fanden det er for noget. Jeg skriver det i kommentarer. Det er helt sikkert, at jeg ikke har styr på alt det der. Nå, jeg har sat Simonini på, og så prøver vi sgu at køre nogle tests af den, og så må vi se.
min teori om, at der er et eller andet rent termisk i motoren. Jamen, jeg ved sgu ikke, om jeg skal grine eller græde, fordi den sidste test, vi kører her, så ligger den midt imellem de tre tests, der er kørt, og så får den lige sådan en sweep til sidst, fordi der lige er noget varme i udstødningen eller et eller andet. Der er et eller andet i den motor der. Det er der virkelig. Sorry to say. Jeg tror lige, den skal have et service at kigge noget efter, og det der fløjten der, det skal den ikke sige. Jeg tror, vi tager den sidste test væk, fordi det der, den gør ude i enden, det tror jeg er ligegyldigt. Og så gør vi sådan her. Bum. Tager den her væk, og så tager vi P8'eren. Sådan der. Bum. Og så lægger vi dem her oven i hinanden. Ja. Umiddelbart så har vi max effekt stort set samme sted, det vil sige de der 10-5 cirka. Og effekten, vi har målt, altså maskinen er så, hvad skal man sige, den er så ustabil, at det kan sgu være lidt ligegyldigt. Den er ikke rigtig flyttet på noget område, og den der kobling, den er bare i indgreb, bop, hele tiden. Hvilket den ikke skal være på sådan en motor, der skal arbejde så højt, så skal den selvfølgelig lige til vinteren senere. Og så, ja, kunden er blevet klogere, vi er blevet klogere, jeg er blevet klogere. Vi har haft det sjovt, den er blevet justeret lidt, og ellers så er det sgu det. Så må vi se, om han kommer forbi med den på et andet tidspunkt. Jeg tror lige, den skal må lukkes op og kigges lidt efter. Og ellers så, altså en maxi, der laver over 10 på hjulet, det er fint. Det er rigtig fint, og det er rigeligt til at komme på grillen med. Så, men ja, jeg tror sgu det er ved at være det. Så kan vi lige få den rundt af. Jeg tror, det bliver det for den her gang. Husk at smide en kommentar, hvad du synes om den. I øvrigt, så synes jeg, at den er pisseflot lavet. Virkelig flot lakeret og alt sådan noget der. Så. Og at tingene ikke altid går, som de skal, det skal man ikke være så bange for, fordi man finder altså lidt ud af, hvad ens køretøj det kan, og hvordan det lige fungerer. Det er altså lidt sjovere at tage sådan noget her, hvad skal man sige, lidt på forskud, inden man når ud på landevejen og kører en helvedes masse kilometer her til sommer. Eller hvad den nu skal bruges til, men som sagt, det var igen en video med en lille maxi, og den har fået en på hatten med et ordentligt bredt styr og et alt for stort luftfilter, det jager ud igennem fødderen til et eller andet Fran & Weber karburator eller sådan noget, ser det i hvert fald ud til. Så smid en kommentar. Vi ses bare i næste video derude. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely.